Jeg har noget med, som jeg synes, at du skal se. Skal jeg græde? Jeg er på en mission om at gøre Søren klar til Eurovision. Jeg har været til Eurovision siden 2016, og Søren har faktisk overhovedet ikke været afsted på noget tidspunkt. Så derfor, det skal vi gøre noget ved nu. Du kender jo Tim. Hvordan kender du Tim? Jeg ved jo, han er din mentor, og han er dit management og sådan nogle ting, men I må have en eller anden form for forhistorie, tænker jeg. Jamen altså, jeg kender jo selvfølgelig Tim som Grand Prix-fan, first of all. Ja, fordi jeg så jo The Legend. The Legend, the icon, the king. The king. I sin tid. Altså, jeg har jo været 11, da han vandt det danske Grand Prix. Og så, fordi jeg jo også er musical-barn, så var han jo med i nogle musicals lige efter. Han var med i Den Lille Havfrue, og han var med i, og kan jeg huske, at jeg var sådan, ej, det er ham fra Grand Prix. Ja. Og så, det bliver jo dejligt om lidt. Det er jo det. Ja. Han lavede et projekt for Musical Akademiet, min kærestes 3. årgang. Da de var på 3. årgang, lavede de sådan et afslutningsprojekt, hvor han var med til at skrive sangene. Jeg kan huske, at min kæreste kom hjem og spillede memoer, og hvor jeg bare sådan, gud, fuck, han er vild, og sådan... Han har jo en helt anden vibe nu, end dengang han vandt, og sådan, fuck, hvor han sej. Og så en dag for 3 år siden, der ringer Martin Skriver til mig og siger, at de har et nummer med i det danske Grand Prix med en manglende artist, om jeg ikke vil komme ind og synge på det. Og det var ham og Tim. Og så var jeg sådan her... Hvem siger du? ja, sindssygt. Ja, og så kom jeg så ind og sang på lige her, og så ved jeg, at de havde haft mange andre artister på, og ville også sende nogle forskellige ind. Og så endte jeg jo så med at komme med. Og så blev det ligesom starten på sådan en... Skal vi måske ikke noget mere end den her ene aften til Grand Prix. Og så begyndte vi at lave et samarbejde og begyndte at skrive musik sammen, og han blev min manager, og han åbnede et label, sådan, så vi kunne udgive musikken selv. Okay, det er faktisk derfor, han har åbnet et label? Okay, wow. Det er jo for at kunne føde mig. Ja, det er da fantastisk. Ja, den første fødte. Ja. Ja, så sådan det, og så er det jo så bare blevet til også bare et venskab og en... altså sådan en... han er virkelig sådan en mentor for mig. Han har også haft nogle oplevelser i branchen. Gode og dårlige. Og jeg tror, han har sådan et rigtig stort behov for at... ikke sådan gøre det om, men at passe på mig i det. Fordi han har oplevet ikke at være blevet passet på. Ja. Og det er virkelig, virkelig sådan... trygt og specielt, og jeg ville slet ikke gøre det, eller have gjort det, hvis ikke det var, fordi jeg havde mødt Tim. Nej. Fordi det var ham, der sagde, har du nogensinde skrevet en sang? Og jeg sagde, nej. Så sagde, det tror jeg, du kan. Ej, det er ret vildt, fordi han har virkelig været med til også at forme der, hvor du er den dag i dag. Helt vildt. Altså... Nå, men 100%, det er ligesom sådan en af de der, altså, det er jo ikke, fordi jeg sådan er udtalt spirituel, men jeg tror super meget på, at universet nogle gange bare, du ved, hvis man tør at gå med, de ting, der præsenterer sig foran en, for jeg kunne jo også godt bare have sagt, nej, jeg har lige skrevet en sang, og nej, det vil jeg ikke. Ja, det er helt sikkert mig, ja, lige præcis. Men det der med at se en, der kigger ind i øjnene, og jeg kan mærke, der er noget autentisk og noget menneskeligt, okay, det går jeg med. Eller hvis jeg ikke havde gjort det, så ville jeg på ingen måde sidde og snakke med dig. Nej, præcis. Jeg har noget med, som jeg synes, at du skal se. Skal jeg græde? Hej Søren. Kommer med, du der. Hej Søren. Jeg er på vej hjem fra London, efter vi to har spillet London Hagen, en af pre-partiesne i går. Og jeg vil jo egentlig bare sige til dig, at jeg synes, du gør det fucking godt. Vores mission og din mission har hele tiden været at holde fast i dig selv, holde fast i dit ø. Du er din egen ø. Du er Søren. Søren. Isfuglen over alle isfugle. Du er kold som is, men varm som ild. Som du kan høre, så er jeg sovet 3 timers tid. Og det gør jeg gerne for dig. Du er en fornøjelse at være på tur med.
du formår at holde dine ben solidt plantet på jorden midt i det her sindssyge cirkus, som Eurovision er. Og du har på en eller anden måde fået taget din mødom og din uskyld i den her musikbranche med det her Eurovision crash course. Og formår stadigvæk bare at holde fast i dig selv og udvikle dine ting. Og det er det, du skal, når du skal til Wien. Du skal bare gøre det, du plejer at gøre. Og så ses vi på den anden side. Om vi vinder eller ej, så har du allerede vundet. For helvede. Sødt. Melodaddy. Melodaddy. Hvad betyder det at få sådan en video fra ham? Det betyder virkelig, virkelig meget, fordi han på en eller anden måde siger ikke noget, som jeg ikke ved. Mm-hmm. Fordi det også er noget, vi snakker om. Ja. Men det er virkelig, virkelig rart at selvfølgelig nogle gange lige høre det sort på hvidt, fordi jeg jo også bare på en eller anden måde vildt gerne vil gøre ham stolt, og jeg vil gerne gøre det værd for ham og Little Yellow House og investere så meget i mig, som de har gjort. Ja. Det, der er det vildeste ved Tim, det er, at han er sådan... Vi er jo i virkeligheden meget ens på mange punkter, men også meget forskellige på andre punkter. Og vi har brugt de sidste 3 år på at finde ud af, hvordan det samarbejde kunne noget mest muligt. Og så har vi bare lige pludselig fået alle de her kæmpe muligheder, og vi kører alle sammen crash course i, hvordan gør vi det her, uden at have prøvet det her før. Ja. Så selvom Tim har været med før, så er der ingen rigtig på den måde sammenligning. Andet måske følelsen i virkeligheden. Jamen også bare for ham som management og label. Ja, rigtigt, ja. Det er jo også noget, han gør for første gang, så vi gør jo begge to noget for første gang. Ja, det er sindssygt. Men han kan jo så give mig alle former for råd og guidance i forhold til at have prøvet alt det, jeg går igennem lige nu. Men jeg tænker jo nogle gange over sådan, hvem snakker du med? Fordi du har jo ikke prøvet at være på den side af det. Nej. Jeg synes, det er meget stort af ham, at han vil det. Fordi han også stadig han er far. Ja. Han har sit eget soloprojekt. Ja. Du ved, sådan, så det betyder virkelig, virkelig meget, hvor mange kræfter han lægger i mit projekt og vores projekt. Men det føles ikke som mit projekt, det føles hele tiden som vores. Ja. Vi har sådan en gruppechat, mig, ham og Camille, der hedder Kærlighedsprojektet. Ja. Som vi startede for 3 år siden. Og det er det stadig. Altså, fordi det der med sådan, vi har hele tiden kigget hinanden i øjnene fra start, og været sådan, vi bliver kun ved med at gøre det, hvis den her det her chatnavn giver mening. Ja, præcis. Fordi der er jo ikke nogen af os, der på den måde heller har gjort det, fordi vi vidste, at vi ville tjene virkelig mange penge på det, eller sådan. Det har vi ikke gjort. Nej. Så det der med, at nu kan det godt være, at skalaen er blevet større, men kernen i det er bare stadig det samme. Ja. Og jeg vil ikke gøre det, hvis ikke kernen var det samme. Nej, og det virker virkelig også som om, at det projekt, der nemlig, som du siger, er født ud af det. Altså det der med, at han også ligesom har taget fat i dig, og har du skrevet musik før? Nej, det har jeg ikke. Altså været med til virkelig at se noget i dig, og virkelig gerne vil dyrke det og udvikle det. Ikke? Og det er jo, jeg kendte ikke 100% den historie før, selvom du måske har delt den alle mulige andre steder. Så synes jeg, det er ekstremt imponerende at tænke over der, hvor du sidder den dag i dag, og I sidder i virkeligheden sammen og skal gå ind i det her kæmpe univers, vi smækker døren ind til lige om et øjeblik. Men jeg tror i virkeligheden også, at vi har mødt hinanden, fordi vi har skulle lære hinanden mange ting. Han har skulle lære mig, hvad musikbranchen er, og han har skulle lære mig, hvordan står jeg ved mig selv i en branche, fordi at han også har kunne mærke, at det har jeg insisteret på, fordi han jo også har oplevet folk sige, hvis du bare lige gør det her, så kan det være, at du får lov til det her. Og det har han jo også sagt nogle gange til mig, fordi det skal en manager jo sige, og der har jeg bare vist ham, nej, det gider jeg ikke. Altså, og det tror jeg, han har lært noget af i sit eget projekt. Og jeg tror også, at det har ligesom gjort, at vi så har kunne stå med før vi går hjem, hvor der også er nogen, der har sagt udenom, hvis I lige gør det her eller det her, så kan det være, og hvor vi ligesom bare kiggede på hinanden og sagt, nej, vi gør det sådan her. Men fuck, hvor fedt. Ja. Fordi har jeg selv med jo så lige pludselig. Ja, præcis. I stedet for det hele tiden bliver i virkeligheden målet. Ja. Altså hvis målet nu var at komme til Eurovision, det virker bestemt ikke som om, det har været målet med hele det her projekt i virkeligheden. På ingen måde. Det har været målet at udvikle jer og lave noget sammen, som jeg nemlig synes er sjov og dejligt. Ja. Og jeg tror i sidste ende, at hvis man kan lande sådan et der sted,
så er det næsten lige meget, hvad du laver, så vil du sidde og med sådan en helt tryg følelse af sådan, jeg gør det rigtige. Ægte, jeg har det sådan her, whatever happened i forhold til resultater. Sådan har det hele tiden været, også da jeg udgav musik før. Altså, hvor det har været sådan, hvis vi laver det her omkvæd lidt mere, sådan her, så kan det være, det er radiovenligt, og hvor jeg har været sådan, jamen... Ja, hvis det ikke er noget. I don't care, fordi jeg har ikke brug for de resultater, fordi jeg har allerede en så stor kærlighed til den karriere, jeg har på teateret. Så det her, det skal kun være sjovt. Ja. Fordi der er ikke noget, der er ride or die herover. Og det har givet sådan en eller anden form for ro for os. Men at det så har ramt noget alligevel. Altså jeg har hele tiden haft en tro på, at det skal nok ramme på et eller andet tidspunkt, fordi vi har holdt fast i det. Det jeg i virkeligheden har skulle lære at arbejde med som person har været netop det der med at stå fast. Og ikke bare please andre og sige, okay, jamen så gør vi det, for heller ikke at gøre folk vrede. Men at jeg er kommet et sted hen, og det er derfor, det er i år, det her skulle ske. Fordi jeg er kommet derhen, hvor jeg ligesom kan sige, det er sådan her, det skal være, hvis det skal være rigtigt for mig. Er det der forskel på at være i musicalverden kontra at være artistverden i virkeligheden? At du er meget mere sådan, det her, jeg gerne vil? Det har jo, altså jeg synes, det har jo... De to verdener har jo suppleret hinanden i forhold til, at det troede jeg måske ikke, de skulle, og det skulle være meget separat. Men jeg prøver også ligesom at fortælle mig selv og andre, at sådan, man kan godt flere ting på én gang, og i virkeligheden har det, at jeg skulle lære så meget om, hvad jeg vil herover, fordi det er mig, der bliver spurgt i sidste ende, er det her det rigtige, eller er det ikke det rigtige? Ja. Det har lært, at jeg kunne tage det med over i musical og teater, sådan så når en instruktør spørger mig om noget, så kan jeg sige, jeg vil det her. Eller jeg kan sige til en instruktør, jeg vil det her. Hvor førhen har jeg bare været sådan, okay. Ja, det kan jeg. Ja. Og omvendt så har jeg jo kunne tage alt det, jeg har lært herover med ind i musikbranchen og mig som artist. Ja. Og ikke skulle genopfinde mig selv, fordi jeg har fundet mig selv på en scene igennem de sidste 15 år. Så det har jeg ikke ligesom skulle... Der er jo ikke ligesom... Tim har heller ikke skulle gå hen og sige, nu skal vi lave din artistprofil. Hvem skal du være? Ja, jeg tænker, at vi lige laver dig op. Du ved, fordi der har været... De har jo kunne mærke en eller anden sådan... Der er allerede et eller andet her. Det er faktisk også det, jeg har hørt fra dine musical-kollegaer. Ja. Nogle af dem, som jeg har snakket. De siger, essensen af dig er, at du vil Søren så gerne. Du har en aura omkring dig, der gør, at man hæpper på dig, når man møder dig. Så der er jo et eller andet i dig. Altså nu var det tredje gang, jeg måske møder dig. Eller sådan noget. Der er en ro omkring dig, og stadig en bevidsthed om, hvem du er, som man falder meget til rette i dit selskab meget hurtigt. Så det tror jeg kommer dig til gode i alle mulige situationer. Om det er en audition, eller nu hvor du skal møde så mange forskellige mennesker. Ja. Eller som du siger, lave din artistprofil. Men der er ikke nogen artist, det er jo dig som licens, ikke? Jamen, og jeg tror bare, og samtidig så er jeg vildt nysgerrig på, hvad er det nye, jeg skal lære? Eller hvor skal jeg hen? Fordi den profil, jeg er nu, var jo ikke den samme som for 3 år siden, der var i Grand Prix. Nej. Og jeg var meget bevidst om, at jeg vil gerne gøre noget andet, for jeg vil gerne vise, at jeg har udviklet mig. Fordi det kan godt være, at jeg ved, hvem Søren er, men jeg ved kun, hvem han er lige nu. Altså, jeg er hele tiden interesseret i at finde ud af, hvad jeg skal lære, og hvad for nogle skills skal jeg lære. Hvem vil jeg gerne være, hvad vil jeg gerne prøve at udforske, og når nogen så siger, det kunne også være det her, så kan jeg ligesom mærke inde i, nej, det er overhovedet ikke mig, så den vej vil jeg ikke gå, eller det er ikke mig endnu, men lad mig lige prøve, og jeg er også bare delusional. Altså, jeg tror også bare, jeg kan ting, selvom jeg ikke kan. Men det er da fedt, for jeg var lige ved at sige... Kæmpe delulu. Kan det ikke også være sådan lidt en hård vej hele tiden til, hvad er det næste, jeg skal lære, hvad er det næste, jeg skal gøre? Jeg ved ikke, om det er kvæg dit erhverv i virkeligheden. Jo, det tror jeg, det men jeg tænker, det kan også godt være sådan en lidt... Jo, men det er jo, og igen, jeg siger meget, jeg er meget sådan en sæsonbaseret disciplinær person. Ja. Fordi jeg er virkelig sådan der, når jeg laver det, jeg gør lige nu. Men når jeg er færdig, så skruer jeg helt ned for det. Og så skal jeg ikke lære noget som helst. Nej, okay. I 4 måneder. 4 år. I 10 år, så er det slut. Nej, men altså, jeg er meget bevidst om at lukke ned for det. Fordi den der konstante sådan, det er også usundt i sidste ende. Men balancen, altså jeg tror hele tiden, jeg søger det autentiske for mig, er hele tiden balancen. Så det er ikke sundt eller godt for mig hele tiden at være sådan elite-atlet-type, der skal stå på en scene. Jeg har også behov for virkelig bare
lukke ned og tage på 100. festival med mine venner og være et lokum. Altså. Jeg elsker. Ja, hvad er lokum? Det er et godt udtryk. For at kunne åbne op for det igen, når sæsonen starter. Ja, lige præcis. Det har jeg fundet ud af, fordi jeg troede til at starte med kun, at man måtte være herovre. Men det har jeg fundet ud af, det er slet ikke godt for noget. Nej. For så kan jeg ikke åbne op for det autentiske, eller hvem jeg faktisk, altså bringe noget af mig selv med ind i det. Så bliver det kun teknik, og så bliver det kun overflade. Ja, og det dør man i til sidst i virkeligheden. Det gør man. Jeg var ude i går. Stop.